Det her er en af de ting, som jeg troede, jeg var færdig med at tale om her i år, men marketingbaserede kampagner er stadigvæk en dårlig strategi til Google Ads. Her er, hvorfor de ikke virker, og hvad du skal gøre i stedet. Så marketingbaserede kampagner kører stadig i Google Ads konti i både, jeg ser det i Danmark, jeg ser det i Europa, jeg ser det i USA. Og de bliver endda stadigvæk anbefalet af konsulenter, hvilket overrasker mig hver gang. Fordi hele fundamentet for den kampagnestruktur er fyldt med huller. Marketingbaserede kampagner betyder basically, at du sætter forskellige kampagner op for produktgrupper baseret på deres marketing. Ofte ser det sådan her ud. Du har en højmarketingkampagne med et lavt ordsmål, du har en mellemmarketingkampagne med et mellemmål, og så er der en lavmarketingkampagne med et højt mål. Målet med alt det her, det er at byde højt for dine højmarketingprodukter, for at maksimere omsætningen, for at maksimere hvor langt du kommer ud, hvor på du så siger, okay, på lavmarketingprodukter, jamen der byder du langt lavere for at undgå at køre med et tab. På papiret lyder det fornuftigt, men i praksis fungerer det bare ikke. Problemet er, at marketingbaserede kampagner antager, at forbrugere køber det, de egentlig klikker på, hvilket sjældent er tilfældet. Jeg har analyseret det mange gange i webshops i Danmark, i Sverige, i Norge, i Tyskland og i USA, og hver gang jeg kigger på det, så er det mindst 50% af kunderne, der ender med at købe en helt anden kategori eller et helt andet mærke, end det de faktisk klikkede på. Det næste problem med det her, det er Googles måde at rapportere det på. Fordi mange tror, at når Google viser klik og konverteringer koblet til et produkt-ID, eller item ID, eller et produkt ind i Google Shopping, så betyder det, at det produkt, der er blevet købt. Men det er forkert. Google rapporterer, hvad der er blevet klikket på, og ikke hvad der bliver købt. Vi kan i dag udvide konverteringssporingen i Google Ads med, hvad hedder det på dansk, men cart data, og få den information, som man gerne vil have, men det ændrer stadigvæk ikke på, at marketingbaserede kampagner er en dårlig strategi. Det tredje problem med marketingbaserede kampagner er, at du splitter dine data alt for meget. For eksempel, hvis du har 1000 konverteringer om måneden, er det måske ikke et problem, men hvis vi kigger lidt dybere ned, så kan det potentielt stadigvæk blive et problem. Et eksempel her, det er, hvor du har 1000 konverteringer i alt, og 500 af dem går i mellemmarken, 350 er højmarken, og 150 er elevmarken, som der så også har et højt ROAS-mål. Smart bidding kommer til at få ultra svært ved at optimere en lavmarken kampagne med et højt ROAS-mål, når der kun er 5 konverteringer om dagen. Resultatet af alt det her, det er, at du får en lavere samlet performance. Det kan godt være, at de 150 konverteringer, du plejer at have i lavmarken, men de går ned til 100 konverteringer, for smart bidding kan ikke finde ud af det. Og så er det bare et race to the bottom, en negativ cirkel, ved ikke, hvad det hedder. Men performance går i hvert fald ned, desto mindre data du har. Det, som der virker markant bedre, som der løsningen det er, at du har som sådan 2 muligheder. Konsolidere din kampagne i færre segmenter. Lad være med at prøve at lave 5, 10, 20 forskellige marketingkampagner. Bare sige høj og lav margin, eller bare sige, okay, her i hvert fald på mine lavmargin produkter, som jeg er mega bekymret for, at jeg kommer til at bruge for meget penge på, i forhold til hvad jeg egentlig tjener ind. Især hvis det kun er 10 eller 20% af dine faktiske produkter, så giver det rigtig god mening bare at sige, jeg flytter mine lavmargin produkter ud i en anden kampagne og beskytter med et lavere target, med et højere target. Fair nok, men så har du stadig 80% af din omsætning, 80% af din data i en core-kampagne, hvor det er, at du har stadig masser af data, sådan så smart bidding performer godt. Den anden og den bedste løsning til alt det her, koster godt dårligt penge for nogen, det er at implementere det her, som hedder profitsporing. Nogen kalder det contribution margin, nogen kalder det POAS, på dansk kalder vi det profitsporing, og det er det, som Profit Metrics står for. I stedet for at track omsætning, så sporer du den reelle bruttofortjeneste per salg. Og det gør, at Google får præcis viden omkring, hvad for nogle produkter, der har en høj eller lav margin, og den kan optimere budgivningen efter det, fordi det er den data, den modtager. Og sådan som det jo selvfølgelig ser ud, det er, at på den ene side, der har vi omsætning, på den anden side har vi profit. I dag, der sender du bare omsætning ind til Google Ads, og det er det. På den anden side, hvis du begynder at sende profit ind til Google Ads, så tager du omsætningen, og så fjerner du discounts, du fjerner cost of goods sold, du fjerner shipping, du fjerner betalingsgateway. Den er ikke så stor i Danmark dog, men for store virksomheder kan den være stor, så tager du selvfølgelig packaging og handling, tager du også og fjerner det. Det betyder, at vi egentlig bare har profitten at arbejde med inde i Google Ads. Årsagen til det er en meget bedre tilgang. Det er, at du kan se præcis, hvad for nogle ROAS-niveauer, der skaber mest profit. I stedet for bare at optimere efter vilkårligt ROAS-mål, så kan man måske se, hvor driver vi mest profit. Og det er den her gode gamle. Vil du helst have 2.000% ROAS og 1.000 kroner om dagen, eller vil du gerne have 500% ROAS og 10.000 kroner om dagen?
Det kan være svært at vide, hvor man tjener flest penge på det, men med profitsporing, der kan du direkte ved, hvor du tjener flest penge, hvor du får mest, hvad kalder profitvolumen med ind. Smart bidding kan byde markant højere for produkter og søger med en højere margin. Rigtig mange glemmer, at hey, search fungerer også, og der er også noget der. Og du får præcis indsigt i, hvornår du tager penge. Vi bruger det for eksempel i Savvy til at finde ud af, hvor lavt kan vi gå i de her topfundet søger, før vi faktisk begynder at tage penge. Så hvis vi prøver at sammenligne de to, så den profitbaserede budgivning tracker den reelle profit eller fortjeneste per ordre eller transaktion, hvordan vi lyst til at kalde det, hvor at den måde, som man gør det på i dag, det er, at de bruger marginbaseret budgivning, hvor man tracker, hvad folk klikker på, men ikke hvad de faktisk køber, så man ender med at gå galt i byen. Der er nogle problemer med profitsporing, og dem kommer vi til at løbe ind. Lad os gå dem igennem. Så dataændringer, eller datamængden, når man kører et udsæt, kan virkelig give smart bidding nogle problemer. Så hvis man lige pludselig kører 20 eller 30% udsalg, så det, som smart bidding har været vant til at generere, lad os bare sige, 5 gange pengene igen, det genererer måske lige pludselig 30% lavere, og det kan den simpelthen ikke finde ud af. Så det kan påvirke din tracking, når den ikke har den her stabile data. Det kan man sige, det sker også, når det er, du egentlig bare kører omsætning, så du 30% lavere data ind, men på grund af, at når du kører et udsalg, så er det ikke bare 30% lavere af omsætning, du får ind, det er 30% lavere af profitten. Så hvis du har 50% margin, og du kører 30% udsalg, jamen så fjerner du 60-70% af din faktisk data. Det kan give problemer. Det er ikke alle virksomheder, der har det problem, men dem, der kører rigtig store udsalg og skifter rundt i det hele tiden, det kan virkelig være svært for Google at finde ud af det. Hvis du har meget lav margin, så kan det også være, at du har ikke nok data at arbejde effektivt med smart bidding. For eksempel, hvis du har 10% margin generelt, og du kun har, så det vil sige, at når du egentlig kører dit optimale ROAS-mål, eller POAS-mål ind i Google Ads, det bliver sådan noget som 120%, så ændrer fra 120 til 130%, eller 120 til 110%. Det bliver svært at arbejde med, og smart bidding kan ikke rigtig se, at hey, den går fra 120% til 110%, men det er faktisk en halvering af din profit. Så det er svært for lavmarken virksomheder at gøre det, selvom man skulle tro, at det måske kunne være noget, som de kunne bruge. Der hvor jeg dog ser, at det kan virke rigtig godt, det er, hvis man har en lavmarken virksomhed, og man begynder at implementere flere private label produkter, den vej igennem, så kan du lige pludselig se, jeg har brug for at køre en lavere ROAS på de her produkter med en højere margin, og hvis du gerne vil være 100% sikker på, at hey, det er faktisk min private label produkt, de ender med at købe, det er en rigtig god måde at gøre det på. Den tredje ting, det er, at du kan blive alt for fokuseret på profit, og især hvis du ikke implementerer sådan faktorer som blended ROAS, eller antal nye kunder, eller andre sådan sekundære datapunkter, så kan folk annoncere kan blive alt for fokuseret på, hvad for profit der er inde i Google Ads hver eneste dag, og lige pludselig begynder man at spare sig selv ihjel. Og så vil jeg også have lov til at sige til en af de sidste ting. Husk nu, at hvis alle dine produkter har samme margin, så det, som vi snakker om i dag, det er fuldstændig unødvendigt, men i og med, at du måske har marginbaseret kampagne i dag, eller har overvejet det, så håber jeg, at det ikke er der, hvor den går alt for galt. En anden ting, der er Google tester i øjeblikket profitbaseret budgivning. Det er i beta. Der er nogle problemer med det. Den ene, det er, at du mister sådan lidt den her mulighed for selv at track det, og det er ikke helt lige så nøjagtigt som sådan noget som Profit Metrics er. Den anden er, at jeg kunne godt være lidt nervøs for at give Google mine direkte kostpriser og det hele, som de kan udnytte til at sige, hey, vi kan egentlig presse dig en del mere op i auktionen. Jeg håber aldrig nogensinde, det er det, der kommer til at ske, men jeg kunne godt være nervøs for det. Og så er der en hel masse ting, som Google ikke tager højde for, som fragt og håndtering og ekstra omkostninger og nogle andre ting, som kan være vigtige for nogle virksomheder at regne med. Hvis man tager nogle key takeaways fra i dag, så det, som folk klikker på, det er ikke nødvendigvis det, de køber. Så marketingkampagner virker faktisk ikke efter hensigten. Hvis du kører forskellige marketingkampagner, så splitter du også dataen op, hvilket kan skade smart bidding, hvilket gør, at performance skal falde, i stedet for at den bliver bedre, hvilket er det, du håbede på. Profitbaseret budgivning giver smart bidding markant bedre data, hvilket kan give markant bedre performance, og du behøver ikke at splitte nogle kampagner op, så får du det bedste ud af begge verdener, når det kommer til smart bidding. Det fungerer altså ikke kun til shopping, men selvfølgelig også til search-kampagner, og du slipper for bare at lave en overlig kompliceret marketingbaseret kampagnestruktur, og det gør, at du faktisk får mulighed for at lave en anden kampagnestruktur til for eksempel shopping, som du kan bruge. Fordi hvis du i første omgang splitter dine produkter op i 3 forskellige marketingkampagner,
og dem splitter du så også op i bestsellers og low performers, så går det pludselig fra 3 til 6 kampagner, og så splitter du bare din data op endnu mere. Så det du gør nu, gå ind og kigge på profitbaseret udgivning, hvis du har forskellige margins hvis du har forskellige marketingprodukter. Implementer profitsporing. Se min anden video for, hvordan du faktisk gør det. Det er en længere proces for, hvordan du faktisk gør det. Og så begynder at arbejde med, okay, hvad for en POAS eller ROAS-niveau er det faktisk, der giver dig den højeste volumen. Så jeg håber, du kunne lide det. Husk at subscribe for næste video, så kan du se præcis, hvad der følger med bagefter. Tak for i dag.